Peter Løvengrens, I blev sunget ind til lyden af Kim Larsen fra de medrejsende fans fra Amager. Enkelt havde fløjet op dagen før, og nogen har kørt i dag. Du må være skuffet over ikke at kunne give dem 3 point i dagens kamp. Ja, det er en skuffet følelse, som står med. Det var en kamp, vi skulle have haft 3 point. Og det, ja, det er selvfølgelig skuffende også for fansene. Vi ville rigtig gerne have startet med 3 point i den her kamp, og ligesom kommet i gang nu her, efter den her pause, vi har haft. Med en masse nye spillere og nyt setup, så havde det været fantastisk med 3 point. Men vi tager kampen, altså vi skyder selv i foden lidt med at give dem det mål. Fornemt. En mål igen fornemt, men altså, vi styrer fodboldkampen. Vi har... De kæmper for deres forlid over at holde, og for at holde den, og prøve at få de 3 point for dem til sidst, og vi presser og presser på, og ja, det er en kamp, som ja, vi kommer tilbage i, og får det mål, og får en uafgjort, og får et point at rykke videre med, men for mig er det er ikke godt nok, og det er noget, vi skal kigge på, og hvad vi kan gøre bedre og forskellige ting. Ja, det hjælper selvfølgelig her ikke, og det er ikke nogen undskyldning overhovedet, men banen var tung at spille på, og det hjalp ikke den vores spillestil, i dag med den her, specielt senere i kampen. Det var svært at spille den slags fodbold, vi gerne vil spille. Men vi kigger fremad, og vi har 2 hjemmebanekampe, vi skal kigge fremad til, også på vores egen bane, hvor vi kan spille den gang fodbold, vi gerne vil spille. Så vi kigger positivt fremad og tager det point med os, og så må vi bygge videre derfra. Og lige præcis det ene point. Det er første gang, vi spiller uafgjort i sæsonen. Er det i sig selv en fremgang i forhold til at holde fast i nogle kampe og ikke smide det hele på gulvet? Jo, jeg vil sige, sidste år har vi nok ikke fået det ud, den uafgjort. Men det er et helt andet hold, vi har nu, og den kvalitet, vi har i holdet nu, der burde vi have taget de 3 point. Og det er der ikke nogen undskyldning, og det skal vi have, det skulle vi have haft, og det er ikke godt nok. Men jo, selvfølgelig er der lidt positivt i, at vi tager et point med herfra, og rykker væk fra bunden fra nu af, og så må vi håbe på, at vi kan kigge fremad og kigge opad, og så forhåbentlig tage den sejr, vi skal have på hjemmebane mod Esbjerg, og så bygge videre derfra.